Mit navn er Fie Laursen. Hele mit liv har jeg drømt om at få lavet pænere bryster. Jeg er træt af at sidde og drømme om noget, når jeg ved, at jeg godt kan få det. Og selvom mange omkring mig er imod det, så er det. FBI, open the